Heino og Jakobs one-man-show. Så kan jeg være UFO, og det tænker jeg. Og så er jeg Eminem. Jakob er Eminem. Så er du UFO. Vi er UFO Eminem. Det giver ikke nogen mening. Hvem mindre? Hedder du Paul? No! Hvis man skal lave mange, kan man med fordel bruge kartoflerne, komme dem i ildfast fad og sætte fadet ind i ovnen. Jeg har helt specifikt en kammerat, som må synes, at jeg er verdens dummeste menneske. Han sagde til mig i sidste weekend, Heino, i aften skal jeg så mange bajere, så det fatter du slet ikke. Nå, men det er sgu da meget fedt, at du er på plakaten, hvis du kun var opvarmer. Hvad? Nej, det er to vest. Det er den ved siden af. Vi tager det ikke så tungt.